Thank you.
pass. So. Så. Ellers har du dårlig kamera. Hvor er det med sådan en Nokia 560? Det er en lille smule, men det er alu, så det hjælper dig altså. Nej. Det er små børn, vil sige. Men det er altså klart, at det er dyr, som små børn. Ja. Undskyld, men du ved det for dig bare det. Ja. Yeah.